Så skal vi til at smage lidt på øl og øllignende produkter. Det er nemlig sådan, at jeg en gang imellem i Japan har drukket det her, som jeg troede var en øl. Den hedder Mugi to Hoppu, altså korn og humle. Og det er så den sorte version. Det her det er sådan en mørk øl. Og jeg synes lige, vi skal starte med at kigge på den. Der var godt nok gang i den. Skal vi se, hvor mørk den rent faktisk er. Vi kan se her, den er temmelig mørk. Og skal skummet lige have lov til at falde lidt. Der er 5% alkohol i den her, og jeg synes, den smager glimrende. En god mørk øl. Jeg er meget begejstret for at have fundet den. Den koster nemlig ikke særlig meget. Den koster omkring det halve af, hvad mange andre øl koster. Så jeg tænkte, det var da noget af et fund at finde sådan en, der underklippet er billig. Det her, den er tæt på at være sort i sin farve her. Og ja, den dufter ikke voldsomt meget. Den har noget fint skum. Og den smager godt. Jeg har faktisk aldrig prøvet at hælde den op i et glas før. Men jeg kan da se, at den er ganske sort. Det sjove er, der står ikke øl nogen steder på den her dåse. Det havde jeg ikke tænkt yderligere over. Men det er der faktisk en grund til. Der står, at det er likør. Det virker jo lidt underligt. Det er jo ikke ligefrem sådan noget her, man forbinder med likør. Det minder da enormt meget om øl, og det smager også, sådan som jeg forestiller mig, at øl nu engang smager. Men det er altså noget med, at på reklameskilt for den her øl står der, den smager så godt, at man næsten skulle tro, at det var øl. Og jeg kan ikke forstå, jamen er det da ikke øl? Hvad hulen er det så, hvis det ikke er øl? Men det er altså noget med nogle skatteregler for, hvor meget af et eller andet, om det er byg eller humle, eller et eller andet, der må være i en væske. Det har noget med skatteniveau at gøre. Hvis der er mere end 66% et eller andet i, så kommer der mere moms på, og så bliver den sværere at sælge. Så det her til gengæld, det er en anden mørk, det er en Asahi Dry Black. Det er så en rigtig øl, hvor der står på den, at det er øl. Modsat det her, som altså er likør. Og så det er kun det, fordi jeg har fået at vide. Jeg har sagt til nogen, jeg godt lide de her. Og så siger de, jamen det er ikke øl. Fordi dem, der har rent faktisk hedder øl, de koster dobbelt så meget. Så tænker jeg, kan man overhovedet smage? Altså, jeg ved ikke, jeg kan ikke smage, hvor meget byg eller humle der er i sådan nogle ting der. De er åbenbart lavet ret fint jo. Så, men nu tænker jeg lige, at jeg vil prøve at sammenligne. Hold da op, jeg skulle nok have banket lidt på siden af dåsen. Det her, det er så rigtig øl. Men gør det så nogen forskel? Vi prøver at se, hvordan den ser ud. Ja, de er jo ikke til at se forskel på. Jeg vil ikke kunne se forskel, tror jeg. Ser skummet lidt anderledes ud i den så højere? Det er vist bare fordi, jeg lige har hældt det op. Er skummet lidt mørkere? Det er nok noget, jeg bilder mig af. Skal jeg lige prøve at smage på den? Og duft til den. Ja. Så det her, det er så rigtig øl. Ja. Altså, det smager da godt. Jeg tror ikke, jeg kan smage forskel. Jeg kan ikke smage forskel, når jeg sidder og sammenligner sådan her. Så hvis jeg var udsat for en blindtest, så ville jeg jo helt sikkert ikke kunne smage forskel. Du ville bare kunne hælde det op, og jeg var skift mellem dem, og jeg ville tro, jeg drak det samme. Det er nok ikke så godt, jeg siger sådan noget her. Det viser, at jeg har lidt dårlig smag. Jeg ved ikke.
Jeg kan ikke rigtig smage forskel. Det må jeg ikke. Men der er så mange ting, jeg ikke kan smage forskel på. Men det var altså en lille snak om øl. Så jeg vil klart anbefale folk, der er ligeglade med, at det bliver kaldt for likør, at de kan da prøve den billige her. Og hvis de kan lide den, så kan de jo klare sig uden at skulle bruge så mange penge på det. Ja.